er sket noget, så de må blive hjemme. Juhu, sagde Sara. Så kan jeg komme med i skoven. Men hvad er der sket? De havde besøgt Netes moster, der bor i Skive. Da de kom hjem i dag, var huset et stort rod. Hold da op, sagde Sara. Hvad? Havde der været en tyv? Ja, en eller flere, sagde mor. Tog de meget ville Sara ville. Nete vidste det ikke endnu, men hendes fine skære var i alt faldt væk.